Prøv at se en gang. Du må godt røre ved den. Ja, du kan give den noget. Den må man godt lige snakke med, den der. Vi har inviteret familien Danmark indenfor til at se, hvad vi laver. Hvad er det, du gerne vil fortælle dine gæster i dag? Jeg vil gerne fortælle, at vi har grisene på den måde, som vi har, og det står vi indenfor, og det er vi faktisk glade for. Kan I se, at de har stadig sådan noget navlestreng siddende lige midt på maven. Så nye er de. Jeg fortæller dem nøgternt, hvad det er, vi gør, og hvordan, og hvor gammel grisen er, og hvor længe solen, som der er herinde ved siden af, den står i boksen og passer sin gris, og hvorfor vi gør det. Og, jamen, det er sådan set, vi prøver at fortælle dagligdagen. Hvad så, Frederik? Er de søde? Ja. Yeah. Hvordan er det sådan at komme ind i en grisestald? Da jeg lige kom ind, der kunne jeg ikke fordrage lugten, så blev jeg nødt til at snuse her, og så har jeg vundet mig til lugten. Nu er de lige ved at skal have mad, så kan vi bedre tælle dem. 2. Hvis den ligger sådan noget, så kan de bare smutte ind og hive fat i de der grisepatter. Grisepatter? Ja. Hvad får den fra dem, tror du? De får mælk. Og de er bare meget, meget små. Det er de mindste, vi har set endnu, ikke? Hvordan er det at være ude af stalden igen? Det er godt. Lidt frisk luft, ikke? Jeg synes, det er spændende. Jeg synes, det er skægt, og det er sjovt at se. Jeg synes, det er en meget lækker stald, den her. Jeg havde slet ikke forestillet mig, at han var så rent og pænt, og jeg synes, i og for sig har lugter meget mindre, end jeg havde forventet. Hvad havde du forventet? Jeg havde forventet mere lugt, mere ammoniaklugt og sådan noget, ikke? Og det synes jeg, det var der jo slet ikke. Altså, selvfølgelig kan man lugte af dyr, det er jo klart, når der er så mange dyr, men jeg synes, det var meget positivt, og de har det rigtig godt. Altså, de der skræmmebilleder, man nogle gange ser på tv om, hvor elendigt det er, det bliver gjort til skamme her på stedet i hvert fald. Det synes jeg.